Baroverbekæmpelse med universalfordamperen. Universalfordamperen er en 3 cm rund plastbeholder, som er bygget op af flere låg, således at man kan fylde universalfordamperen op hjemmefra og transportere den ud i bigården. Og desuden er det muligt at indstille fordampningshullerne eller fordampningsstørrelsen arealet i fordamperen alt efter hvad tidspunkt på året man gør det. Desuden så er der et låg inde i midten, som man kan lukke, således at fordampen ikke bliver for stor, og det åbner man op især i perioder, hvor man laver sen behandling på sæsonen. Fordamperen den fyldes med 75% myresyre, og laver man en tidlig behandling, så bruger man 5 ml per tavlegade, og laver man en sen behandling, bruger man 8 ml per tavlegade. Man indstiller den efter den anbefaling, der er i vejledningen, og så lægger man beskyttelsesgitteret på. Og så kan den som sagt sætte det sidste låg på, hvis man ønsker at transportere den ud i bigården. Fordamperen den kan lægges på nedenunder eller ovenpå bærelisterne. Og faktisk er der også beskrevet, at man kan både vende den på den ene eller den anden måde. Vi foreslår, at den bare står helt almindelig med åbningen opad. Og den skal sidde i cirka 7 dage ved en tidlig behandling, og laver man en sen behandling, så skal den i op til 10-15 dage i bifamilien. Igen så foreslår vi, at man dækker med plastik og sørger for, at plastikken ikke falder ned på universalfordamperen. Universalfordamperen er egentlig en forholdsvis nem måde at behandle mod varroa.